Ja. Okay, vi har en skærm her, som der kører det meste af tiden, hvor vi har et kort over uden for banegården, og noget information hernede, både om rygestop, et telefonnummer, og om den nye rygelov hernede, som der også skifter. Og så har vi nogle ryger, der går rundt, hvor vi har nogle sniffer rundt omkring, og så bevæger rygeren sig sådan rundt, så man kan se, hvor alle rygerne er her på kortet. Og derudover har vi også et askebær derovre, som er dem her, hvor at når der kommer ind deri, kommer der en skærm op på herovre. Ja. Og så kommer der sådan en skærm. Det er sådan en pop-up skærm, hvor du for eksempel kan... Nu har hun smidt noget ud, så er det nok... Det her... Tak for at knyde smøgen. Så har vi alle de der røde, det er sådan nogle... Det er det skralde eller... Askebærne rundt omkring, som så tæller. Og så er der sådan nogle heroppe i siden, okay, det er den første, der er blevet smidt ud, og så videre. Og så skifter det er så den samme, der er derovre. Og der kunne være, nogle gange kan det for eksempel være, altså... Lad os sige, at for eksempel alle stederne, der er måske i alle busstopstederne, der er en, der ryger, så kan det for eksempel komme en advarsel og sige et eller andet om, at busstopstedet nummer 12 eller til 14, der er ryger eller der er bare må være mærkeligt. Ellers så kan man poppe op med nogle, for eksempel, så har vi snipperne rundt omkring, så kan man også analysere, hvordan røgen er i forhold til de anbefalede grænseværdier.